du ser en krokodille i dit badekar, skal du ikke blive bange, for den er så rar, hvis du giver den en kop kaffe og en god cigar. Hvis der sidder en gorilla i dit cykelskur, skal du bare tage det roligt, den bliver ikke sur, hvis den får et par bananer og en cykeltur. Hvis der ligger en løve på dit skrivebord, skal du ikke løbe ud og sige det til din mor, hvis du klapper den på ryggen.